Pænt goddag og velkommen til selve den her gennemgang af WeMover. WeMover er en flytteplatform, som bringer selve virksomhederne og så også de personer eller virksomheder, der gerne vil flytte sammen til et samlet platform. Så det som WeMover det kan, det er, at alt er automatiseret, det vil sige fra outreach til kontakt og selve flytningen, der sker det hele egentlig digitalt. Øhm, Selvfølgelig ikke selve flytningen i sig selv, men alt det, der foregår bagerst i systemet for at track det hele, det kan styres gennem WeMover og det. Så hvis vi egentlig bare lige scroller ned og gennemgår selve startet her, så det er egentlig selve landingpagen, som følger med i selve det her produkt. Det første, som vi egentlig ser, det er selvfølgelig det her hero banner, som fanger selve kunden og egentlig bare giver den her frihed med, at det hele bare er automatiseret og den slags. Så den næste sektion, som vi vil se, det er en sektion med de selling points, som vi har til selve produktet, og det er jo igen lidt det her med, at det er hurtigt til at booke. Altså, hvis man går fra at booke for selve kontaktformularen, så går der få minutter, så er du faktisk allerede inde i systemet og får modtaget de første henvendelser fra virksomhederne. Og så går vi lidt længere ned, og så får man et overblik over, hvad der egentlig sådan set er inkluderet, og hvad vi servicerer med. Og det er selvfølgelig alt fra privat til erhvervskunder, men selvfølgelig, det kan også lave exceptions, hvor vi laver nogle specialtjenester. Så har vi lige en call to action her igen, hvis man gerne vil måske have noget, selve en kundekontakt, så er der mulighed for at tale med en ekspert her. Så har vi selve forløbet her, det er flowet, som man vil gå igennem for at kunne få en succesfuld flytning igennem. Så kommer der lige nogle tal her, og de taler jo egentlig for sig selv, som der også står så fint. Nogle anmeldelser, og det er selvfølgelig lige til at illustrere, hvordan det ville se ud, så frem det kommer rigtige folk på sigt. Så er vi igennem faktisk til selve footeren, og det var så egentlig selve den. Så jeg tænker egentlig, vi skal gå i gang, og det første, som kunden måske vil gøre, det er at klikke på selve tilmeld dig i dag. Og så har vi faktisk allerede et login, så vi siger egentlig bare fortsæt med Google. Og det vil så automatisk logge os ind med den her profil. Og så kan vi faktisk allerede gå i gang med at tilføje vores første login, så det gør vi egentlig bare lige her. Og så ser vi faktisk, at vi kan angive den første adresse, og det gør vi egentlig bare lige her. Så skal vi også lige have en anden adresse her, som vi også lige plotter ind. Og så ønsker vi, at vi kunne godt tænke os at flytte den 27. Det vil sige i morgen. Boligtype, jamen det er jo faktisk et kontor. Og så antal værelser, det er kun en enkelt en, vi skal flytte til. Og så har vi faktisk også nærmere sagt her specifikt, hvor man kan se, hvilke priser det netop er for den periode. Så vi vil fx se, hvis du skal have at flytte allerede i morgen, jamen, så bliver det måske lidt dyrere i både, hvis du flytter en uge forud. Så vi vælger den en uge frem, så bliver det lige lidt billigere. Så trykker vi egentlig bare på inventar, og så er der så simpelt som egentlig bare at vælge, hvilke enheder man har i ens, i det her tilfælde vil det så være kontor, fordi de virksomheders adresser, jeg har angivet. Så det kan vi egentlig bare vælge sofa, den har vi en enkelt af. CV, den har vi måske 2 af, und so weiter. Og så går man egentlig bare det hele igennem, hvis der er nogle ting, man har her fra kontor, kan man se til relevant, jamen den har vi måske 3 af, og så kontorstol, den har vi måske også 3 af, og den slags. Så det er egentlig lige til at tilpasse det. Så vi går videre.
Og det er så her, hvor man kan customize det lidt yderligere med nogle specielle ting. Så det vil for eksempel sige her, at hvis du har et klaver, det vil så være en specialforlytning og den slags her. Og så hvis det er så kunstsortering, jamen hvis det måske er nogle dyre kunstværker, som skal have en lidt finere behandling, og lidt mere nærkærlighed, hvis man kan sige det sådan, så er det muligheden færd. Og så kan vi faktisk se service, alt hvad det giver i sidste ende, ud med de her ekstra service, man har valgt. Så går vi til næste, og så får vi egentlig en totalpris her, som er en estimat af selve den. Så vi ser egentlig bare godkendt til det oplæg her, vi har fået gennem oversigt, og så siger vi egentlig bare send ansøgning. Og så bliver den egentlig processed i baggrund her, og den vil så automatisk gå ind under mine tilbud, som man kan se her. Og så kan vi egentlig faktisk gå ind under her mine bookinger, og så skal vi egentlig se, hvad jeg sådan set har angivet her. Så tidligere, der har det været den her adresse, hvor vi flytter til den her adresse. Der har været 3 værelser, og så servicedetaljer, som er angivet. Så det er egentlig bare en overblik herover og se, hvor langt vi er i processen. Så du kan se, at jeg har flyttet tidligere, og så er det her en af de nyeste her, som er i gangværende. Og mine tilbud, det er så egentlig dem, som jeg får tilsendt, når jeg har oprettet et ønske om at flytte. Og det kan jeg så egentlig gå ind og se alle de relevante informationer her med pris, og hvor mange timer det vil tage, hvor mange mandskab der er på, hvis det er flere. Så kan man også se det her, men det bliver selvfølgelig også reflekteret i selve prisen og den slags, hvis det så er flere personer og den stil. Og det skal siges, at sådan som man er nu her, selve platformen, jamen så er det sådan, at flere virksomheder kan tilslutte sig selve den her platform, og så kan de servicere alle de kundehenvendelser, der nu burde komme. Og det er nemlig sådan, at det kan tilpasses til det bliver jeres helt egen platform, altså til egentlig bare at styre alt selv, men den kan også stadigvæk køres i samme dur, som den PT er. Så det er lidt op til jer, om I godt kunne tænke jer at private label til jeres brand specifikt kun, eller om det skal blive den her remover. Godt. Og så tror jeg faktisk, vi tager et kig på selve B2B-loginet, og det er egentlig sådan, at hvis man gerne vil signe op som virksomhed, så går man herunder. Det er så B2C-login, og så vil man gå herind og registrere som firma herunder. Godt. Så vi siger login som virksomhed, og jamen, så vil vi se selve den her dashboard. Og så vil vi kunne se aktive jobs og tilbud, som er ryddet ind under vores virksomhed. Så det vil egentlig sige, at vi kan gå ind her og tjekke, og så kan vi se under inventar. Jamen, der har vi jo nemlig valgt her for eksempel, har han kun valgt klaver, så det er en sær håndtering. Den bliver markeret under. Så det er egentlig dejligt overskueligt for selve de virksomheder, som er en del af selve den her platform. Og de kan selvfølgelig også selv oprette tilbud for kunder og den slags, hvis de gerne vil yde en ekstra service. Godt. Men det er så de igangværende sager, afventende, accepteret og den slags. Og her, det er så egentlig alle de nye tilbud, som er blevet sendt ind, som man vil få her. Så hvis vi klikker herind, nu har Anne ikke udfyldt nogle af de her informationer, så det er ikke noget relevant herunder. Så den kunne man måske godt vælge at sige, den er måske ikke relevant. Men det er sådan, det giver måske en god idé af, hvad selve den her platform egentlig sådan set kan. Så det er egentlig dejligt let overskueligt for selve forbrugeren, hvor de har mine tilbud, mine bookings, dejligt let overskueligt,
muligheden for at kommunikere med selve udbyderen, der håndterer selve opgaven flytning. Men de har også muligheden for samtidig at tilføje billeder, dokumenter og så videre. Så det er faktisk en hel rejse, som selve kunden, men også som selve forbrugeren kommer på. Så det er egentlig bare for at gøre det så behageligt som for begge partnere som overhovedet muligt. Så ja, det er WeMove. Og hvis der er spørgsmål, så er jeg klar på telefon, mail. Så tøv endelig ikke at tage fat i mig, hvis I skal have nogle yderligere spørgsmål, hvis jeg kunne besvare dem her under selve det her lille video gennemgang. Så ja, fedt at du så med så langt. Kæmpe ære. Hvis der er noget andet, så tag endelig fat i mig igen. Jeg sidder klar 24/7. Så vil jeg bare ønske dig en rigtig god dag, og hej.